Peter og hans makker Thomas har fået øje på en knallert, som kører for hurtigt og uansvarligt, og hvor fører og passager ikke har hjelm på. De kører på den måde, som de gør, og den måde, de bringer andre i fare, så bliver det selvfølgelig lidt mere personligt, og så tænker man, et eller andet sted, så er det altså vigtigt for forståelsen. Stop. Godt nok fortjent det efterhånden. Sådan, det er ude på Åbølvejen, det her. De kender deres skud. Og kæft, de er vilde, det der, mand. Ja, er sindssygt farligt. Der er ingen tvivl om, at havde de ramt den her kassebil, så havde de ikke været særlig kønnet til. Bare lige ud, bare lige ud. Nu kører de ind på stisystemet. Bare op igennem der. Opad der. Hæftige kolde, mand. Og så skal du længere frem. Det tror jeg. Længere frem. Syge, mand. Ham tager vi lige ind og snakker med. Han vil ikke stoppe. Stop! Prøv at køre ind på cykelstien. Patruljen kører ind på cykelstien for at tvinge manden til at standse. Han er svær at standse. Manden på knallerten fortsætter udenom politibilen i den forkerte side af vejen. Jeg kan da prøve. Men så kører han mig bare ned. Manden kører på broen fra Svendborg mod Langeland. Han skal over broen, jo. Ja, det skal han. Betjentene ved, at unge mænd kan finde på at flygte, bare for at slippe for en bøde for en ulovlig knallert. Men de ved også, at unge på knallert sommetider transporterer narko over broen. Vi prøver at se, hvad han gør hernede. Han går selvfølgelig. Han går ned. Ja, han går til højre. Men hvis han kommer ned i fart her og ryger ind der, så kan vi nå at skære ham af, så åbner jeg døren. Skal vi prøve det? Hvis du holder her lige på tværs, så skal han ned i fart og tage ham ind i byen. Og hvis ikke han kommer ind i byen, så kan vi presse ham der. Manden snyder betjentene og kører ned ad en lille sti. Men Peter Rasmussen ved præcis, hvor han kører hen. Han er nemlig født på Langeland og har selv kørt rundt på stierne i området. Så ned ved en skudhavn. Ja, nej, her. Nu. Nej, nu ligger han ikke dernede. Han kører derovre. Betjentene ser, at manden kører på den modsatte side. Det giver patruljen en enestående chance for at standse ham. Jamen, det kan han ikke nå det, for det er så dårlig vej. Bare sæt mig af her. Peter Rasmussen jagter en mand på en ulovlig knallert. Ja, så længere ned. Bare kør længere ned. Kør ned bilen dernede. Kør bilen ned. Han kender området og ved, at der kun er én vej, knallerten kan komme. Det er ikke direkte imod ham på den smalle sti. Knallerten kører endnu en gang udenom politibilen og forsvinder ud over marken. Jeg kører der fandme næsten ned. Kæft, hvor det frækt, der han bare kører, lige giver ned, og så giver han bare alt, hvad den kan. Køre lige mod os. Han gasset op. Peter Rasmussen føler sig så. Ved et lyskryds opdager færdselsbetjenten endnu en ulovlig knallert. Den opdager også færdselsbetjenten og forsøger i første omgang at stikke af igennem et stisystem. Men hurtigt må han give op.
Så ellers stikker jeg, så smider jeg hunden efter. I Rønne får betjentene øje på 2 personer på en knallert. Drenge, hop af! Du er det sgu da dig, der styrer den. Ja, men jeg er lige hoppet op på den. Ja, okay. Ikke så sent. Kom. Ja, jeg skal nok stille det. Hvorfor helvede står du ikke? Jeg har lige sat mig op på til... Det er ligegyldigt, om du lige sat dig op. Når du sætter politiet, så stopper du! Er du med? Ja.